Og ja, I ved hvad tid det er blevet. Det er selvfølgelig blevet tid til endnu mere kongerne af Premier League. Og vi slopper. Fuck, jeg fucker min intro op. Vi ruller med den. Fuck it, goddammit. Det jeg vil sige, det var, at vi fortsætter, hvor vi slap sidst. Hvor vi altså skulle til at møde Sheffield United. Og lad os bare lige hurtigt tage et kig på stillingen. Der er 5 kampe i Premier League tilbage nu. Det er rigtig, rigtig, rigtig tæt på at være done. Og vi har altså hele... Ja, hvad mange er det så? Det er 9 point ned til Manchester United ned på anden pladsen. 9 point skal de indhente på, ja, 5 kampe. Det vil sige, vi skal tabe minimum 2 i hvert fald. Allerede der har jeg svært ved at se ske. Åh, nu skal jeg ikke jinxe mig selv selvfølgelig, men ja, i hvert fald, det ser virkelig, virkelig positivt ud. Så ja, ikke fordi jeg føler, der er så meget tid at spille egentlig andet, end vi selvfølgelig bare skal ind og, ja... Få sat en holdopstilling frem mod den her kamp. Og den holdopstilling, den har vi selvfølgelig her. Vi starter ud med Kepa på kassen, som altid. Så har vi Rich James, der kommer ind og tager højrebackspositionen. Sammen med Thiago Silva, AC'en i forsvaret, som, jeg vil næsten lyst til at sige sædvanligt, Rüdiger så også. Nogle gange fast mand, men jeg føler bare AC alligevel, hver gang jeg bruger ham, sådan et beast. Så ja, vi har Chilwell også på venstrebacken selvfølgelig. Så har vi Kanté på den defensive midtbanen, sammen med Modric og Verratti på de 2 centrale midtbanespillere. Ziyech selvfølgelig. Vanvittig kamp, han havde sidste episode. Tilbage igen, offensiv midten starter inden her. Og selvfølgelig, vores yndlingsduo op foran, som altid, Werner og Havertz. Og bider også lige mærke, at jeg igen prøver at spille på det her ultimative, som egentlig gik virkelig godt mod Crystal Palace. Så ja, lad os håbe, at det kan fortsætte. De må være der. Jo, øj, det var, hvordan kom, hvordan, hvad? Hvordan kom den der nogensinde igennem til Kai Havertz her? Den skal jeg altså lige se igen. Hvad skete der lige der? Det var ed og mame elendigt. At, well, der er så også en grund til, at de ligger nummer 19 i det her karriere mode save. Jeg tror, jeg har spillet den alt for sent. Og, altså, det der må aldrig nogensinde ske, men ja. Yeah. Lille Nell på Ramsdale også. Vi tager det med. Muligt godt spil. Og vi skal komme først på ham. Oh, Kepa, what a save, man. Det er nok en sætning, jeg aldrig troede, jeg skulle sige, men ja. Godt lavet sige, ikke? Åh, jeg skulle, ved du hvad, jeg skulle spille Kai Havertz med... altså, hvordan gik den der ind? Ja, det ligner meget, den blev rettet af. Det ligner rigtig meget, den blev rettet af. Den skal jeg altså lige se igen. Igen var det bare mig, der tænkte, at jeg skulle spille Kai Havertz noget før. Det gør jeg så i stedet for ikke. Det var altså et godt løb. Han tager sådan lige der. I stedet for så sparker bare ud fra. Bliver den virkelig ret af? Det kan jeg virkelig ikke se. Den skal altså lige have en ekstra slow motion. Det gør den ikke engang. Oh my day, siger han, hakker den bare bogstaveligt til op i krydset ud fra. Hold da kæft et mål. Kan vi køre lille kontra her måske? Verratti, er han... Nej, ved du hvad, vi holder bare på den i stedet for Timo Werner. Der er ikke nogen, der går i ham. Der er ikke nogen, der går i ham. De bakker bare, så sparker bare på mål. Ja, okay, det var så ikke lige top bins. Det der modsat 10, ikke før. Men okay, et minut bliver lagt til her. Ja, spørgsmålet er, der ikke bare bliver fløjt af sådan lige om et par sekunder. Men ja, det var egentlig en chance, vi godt kunne have fået mere ud af. Fordi som sagt, Sheffield United-forsvaret, de bakker legit bare. De lader os komme til muligheden. Men ikke helt skarp nok i afslutningen, men 2-0 her ved halvlejen, det er svært at være utilfreds i hvert fald med det her resultat, også bare fordi, ja, det er to virkelig, virkelig, nej, okay, jeg skulle sige to gode mål, undskyld, det er et rigtig godt mål, og så et virkelig questionable mål, men generelt, Sheffield United havde jo faktisk, altså, der har været de 3 chancer, I har set, Sheffield United havde en virkelig, virkelig, virkelig god chance, de skulle have scoret på, sådan, altså, totalt skulle have scoret på, men okay, jeg tænker måske, vi skal få lavet et par udskiftninger igen. I ved det her med, det er virkelig et hårdt program, tæt program, så jeg vil gerne spare på så mange forskellige spillere som muligt, så for eksempel hvis vi lige med det samme kunne smide en Zakaria ind her, vi kunne smide en Mason Mount i stedet for Ziyech, hvor jeg føler, vi kan gøre det nu, hvor kampen alligevel sådan rimelig meget ligger i vores hænder, så den skal selvfølgelig bare køres hjem, så ja, jeg tænker, det er det, vi starter med at gøre i første omgang. Hvem har vi med? Kommer derud. Det er Zakaria. Er alle spillere? Kommer ind til en mulighed. Gør det til 3-0. Oh my days. Det er for nemt det her. Det er simpelthen for nemt. Sorry to say, chef for United. Jeg er ikke overrasket over, at I ligger nummer 19. Næsten nummer chok. Altså, det er så også bare disrespect for, at jeg lige laver den der på dem selvfølgelig. Men okay. Zakaria lige går med, han har scoret. Er det her egentlig hans første mål for os i klubben? Det er faktisk lidt tvivl om, men prøv
for simpelthen nemt det er. Det på Ultimate Show endda. Jeg er faktisk overrasket, at det vil blive lidt sværere, men altså, man kan så heller ikke forvente så meget, når det er Sheffield United, jeg møder. Der er lige godt over 10 minutter tilbage, og ja, siden vores mål til 3-0, så har Sheffield United haft ingenting. Jeg har haft nogle gode muligheder, men det er blevet sådan lidt blokeret. Det er allerede blevet til sådan det helt store, så lad os egentlig bare lige få brugt den sidste udskiftning, fordi vi kan. Og jeg synes egentlig, den er rimelig sådan lige til. Jeg tænker bare, at vi smider en Sumaren lige i stedet for Modric her. Bytter lige rundt på Kanté og Sumar, og så smider vi lige Sumar derned, og så kan vi få AC på den defensive midtbane, fordi det ved vi, det kan altså godt. Oj, Mason Mount. Oj, jeg skulle have set ham noget før, han får den faktisk med alligevel her, Mason Mount. Skal han også på måltavlen? Det skal han da selvfølgelig ikke. Den overplacerede jeg vist lige en lille smule for meget der. Mason Mount får en ny mulighed, hvis han kan nå bolden selvfølgelig. Oj, come on. Timo Werner. Undskyld, det var Kai Havertz, der får den. Kanté udefra. Ja, hvorfor ikke Kanté? Alle spillere, hvorfor ikke bare prøve den? Jørgen sparkede Kai Havertz. Det er måske egentlig ikke ham, der burde tage den, men okay. Timo Werner kan ikke nå op til den. Samler den dog op igen. Hvem har vi med? Thiago Silva ind til Timo Werner. Vender lige rundt en gang. Oj, det er altså ikke meget, den mangler, men så bliver der nok også bare fløjtet af her, lige snart bolden kommer op på midterbanen. Eller hvad? Skal Sheffield United lige have en sidste? Nej, det de skulle ikke have en sidste mulighed. De skød den selv ud, så kampen kunne slutte. Big up Sheffield United. Anyways, vi vinder 2-0 her. Fuld fortjent. Undskyld, vi vinder 3-0. Vi vinder 3-0. Ayo. Big up. 3-0. Som sagt, fuld fortjent, vi vinder den her kamp her. Den, de havde en enkelt chance i første halvleg. Sheffield United var den, hvis kun, jeg tror faktisk, den kun står 1-0 på det tidspunkt. Den kunne de godt score på, så kunne det måske have været en anderledes kamp, men ud over det. Ja, 10 afslutninger mod 2. Ja, ja, det var rimelig fortjent. Modsat vores sidste kamp mod Sheffield United, så er der faktisk i den her kamp rigtig, rigtig meget på spil. Vi står altså over for Burnley. Ja, det er Burnley, vi står over for. Jesus Christ. I FA Cup semifinalen, og lad os bare lige måtte gå ind og tage et kig for en god ordens skyld på, hvis jeg kan for at komme ind. Tak, det tog 100 år. Det er altså Burnley, som sagt, vi skal møde. Så den anden kamp hedder Manchester City mod Wolves. Så ja, lidt sjovt. Burnley, ja, jeg tror, den dag, jeg kommer til at se Burnley i en FA Cup semifinale, det, ja, den kommer nok aldrig. Men Wolves og City, to virkelig stærke hold, vi har på den modsatte side. Så ligegyldigt, hvad det bliver i finalen, så bliver det en svær kamp. Selvfølgelig vil jeg nok dog helst møde Wolves, men ja. Men ja, anyways, bliver spændende at se. Lad os egentlig bare komme ind og få sat en holdopstilling. Og vores holdopstilling, den har vi altså her med en masse, knap så familiære ansigter, lad os sige det sådan. Vi har så Mendy på kassen, selvfølgelig han får lov til at stå i cup-turneringerne. Vi kan spille Quetta tilbage på højre bank igen. Emerson kommer ind og starter Chilwell. Forsvaret består af Sumar og AC. Der er Zakaria på den division midtbane. Jorginho tilbage igen. Modric selvfølgelig som altid med. Mason Mount får lov til at starte. Og angrebet består altså af Tammy Abraham og Pulisic. Og det skal lige sige, at jeg spiller på ultimative. Så altså, jeg ved godt, at jeg lige kørte Sheffield United over før, men det var også med full strength squad. Altså nu er det ikke helt de samme spillere, jeg skal spille med, så jeg bliver faktisk spændt på at se, hvordan det her går. Og godt lagt ind det der. Vi får den clearet. Første omgang i hvert fald. Ham skal vi op på. Åh, come on. Farlig situation her. Puh, ja, der skal vi være heldige, at han ikke kan finde ud af at ramme målet. Godt spil det her, faktisk. Kommer til en god mulighed, måske. Pulisic tager den med her. Ja, tak. Godt lavet, Pulisic. Afslutningen. Eddermame også godt kommet ned af forsvarsspilleren. Hvem har vi med? Jorginho. Ja, han kan ikke rigtig afslutte. Det blev det, jeg håbede på. En fik den, der kunne afslutte. Det gør Mason Mount i stedet for. Ja, tak. Gør det til 1-0 her. Lige efter, at Burnley har haft en gigantisk chance, som de selvfølgelig nok skulle have fået noget mere ud af i hvert fald. Så kommer Mason Mount. Jeg sad lige og sagde det i efterspurten, spiller der kunne afslutte. Det var ikke Jorginho. Vi recycler bolden dengang, finder Mason Mount og den der afslutning. Øj, det æder ham også godt, bare godt sparket ind. Altså forstående position, stille og roligt, ikke noget tilløb. Hak, siger det bare direkte ind. Og også en virkelig god skruen for på bolden faktisk. Så ja, wow. Fair fucking play for det mål. Come on, ja tak, Luka Modric her. Ui, han har så spark på sig, hvorfor ikke bare prøve det af? Ja, okay, den sad måske lidt for meget lige på. Stærkt det der.
Mason Mount her. Ind til Tammy Abraham. Videre til Pulisic. Det var godt nok ikke meget, den der aflevering, den manglede der. 1-0 står den dog til os ved halvlejen. Der bliver altså fløjtet af her. Og må jeg bare lige være ærlig og indrømme, det er altså... Ja, det er udfordrende. Det er det godt nok. Men vi har altså det vigtige mål, og hvis vi bare kan holde den selvfølgelig, så er det fair nok. Men ja, 1-1 står den i pausen mellem Wolves og Manchester City i øvrigt. Så ja, 1-0 mod Burnley her. Det er egentlig ikke, fordi der har været sådan de helt store chancer. Men det er selvfølgelig bare os, der har scoret. Burnley havde en okay chance, de kunne have fået noget af os. Men ellers ud over det, meget frem og tilbage. Men dog også, alligevel også, der står med den ene fod i finalen. Det kan blive farligt, det der. Brady. Hold da kæft, en bold, han smækker ind over. Åh nej. Tak. Åh nej, den skulle vi... Ja, jo, okay. Hold da op, det er godt lavet. Så er det altså Pulisic, der er løbet. Nej, Pulisic er ikke løbet. I stedet for Emerson, der er løbet. Det er faktisk Jorginho, det var ikke Emerson, og nu kommer min kat også op. Det var da lidt irriterende. Mason Mount med afslutning der, gør det til 2-0. Og jeg skal have min kat med. Jeg skal have med, at min kat går op på mit skrivebord. Hej, Fiona. Hvad så? Hygger du dig? Nå, anyways. Mason Mount gør det til 2-0 her. To basser af the man himself. Selvfølgelig ham, jeg har bag på her også. Ayo, let's go. Får den så lige at se igen her en gang. Øj, han sætter sig lige manden og den der afslutning. Godt sparket ind, Nick Pope. No chance ind i målet. Den sidder jo... Den sidder vildt, hvor den skal. Han er jo ikke i nærheden, Nick Pope. Den sidder seriøst bare lige, hvor den skal sidde. Og så er der egentlig meget passende samtidig. Nu er der også spillet en team, at vi lige laver et håndfuld udskiftninger. Så lad os se. Vi har spillere som Tomori, Hudson-Odoi og Nicolas med på bænken, som aldrig får spilletid, så er det ikke rimelig oplagt bare at smide dem ind? I guess so. Hvis vi lige smider... Hvis vi lige gør måske... Nej, ved du hvad? Vi gør faktisk i stedet for sådan her. Så Nicolas ind der. Og Tomori ind i stedet for AC. Og så er det Pulisic. Ja tak, han er løbet. Og han kommer først på den der. Ben Mee, set the fuck down. Christian Pulisic, den skal vi have med ud af. Det er simpelthen sådan et godt løb. Jeg håbede, at målmanden ville gå på den først, og så jeg kunne nå lige at lægge den ind under ham. Det kunne jeg desværre ikke. Stærk redning af Nick Pope. Jørgens Bak til os her. Skal vi lige se. Det er simpelthen Nicolas, der tager dem. Ja, fair. Jeg er all for it. Lad os smække den der ind. Ja, okay, den kunne måske godt have bare lagt en smule bedre, men det er fint nok. Nicolas har den endnu. Laver lige den der. Oj, vi ses. Oj, vi ses. Og det er Nicolas, og han fortsætter. Prøv lige at se. What a fucking tank. Kommer ind her også. Altså, det er nogle syge driblinger, manden han laver. Det er nogle syge driblinger. Det er ligesom at se mig spille fodbold i virkeligheden, fordi hold nu kæft, hvor det går bare langsomt og tungt, men hey, vi vinder altså 2-0 her mod Burnley. Stærk, stærk, stærk præstation. Burnley har lige den ene mulighed, og udover det, så har de ikke rigtig noget. Det er os, der sidder på klart det meste i den der igen. Den kunne, altså, det taler. Kan altså godt have sparket ind, men fair play, vi tager det. 2-0 sejr her, hvilket betyder, at vi er videre til finalen i FA-koppen. Det kan altså også noget. Vi kan samtidig lige se, at der stod 2-92 minutter. Så er de vel gået i forlænget. Får vi ikke engang det at se så? Okay, den kom så der. Ja. De vandt 4-3, Manchester City. Om det har været i forlænget eller i straffespark, det ved jeg ikke. Men faktum er, at de vandt. Faktum er, at vi skal møde Manchester City i FA-kop-finalen. Det kan godt blive en svær kamp. Noget, der også kan vise sig at blive en rigtig svær kamp, det er den næste, vi skal ud og spille, som er mod FC Barcelona i Champions League. Semifinalen bliver simpelthen så intenst og sådan et rigtig, rigtig udfordrende opgør. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til det. Men det bliver selvfølgelig først i næste episode, fordi som jeg ved, jeg er gået ned til 2 kampe per episode. Jeg beklager, I'm sorry. Det betyder så selvfølgelig bare, at der kommer mere content. Jeg prøver også at forklare det i sidste episode, det gav ikke rigtig nogen mening. Anyways, faktum er, episoden slutter her med en virkelig, virkelig godkendt generelt episode. 2 virkelig, virkelig fine sejre på ultimativ, hvilket jeg også er virkelig glad for at se, at vi kan spille med selv helt derop. Så det bliver spændende fremadrettet i hvert fald. Men for nu, så er der selvfølgelig ikke andet at sige end som altid. Tusind mange tak, fordi alle som alle sammen. Hvis I nyt den her video, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.